war der Halt! Jeg har jo nomineret dig til årets bedste kollega. Og vi er så heldige at blive tit minister. Nej! Ja. Og nu vil jeg godt lige fortælle dig, hvad det er, jeg egentlig har nomineret dig med. Ja. Jeg har nomineret Lisbeth, fordi hun er min vejleder. Hun er en dygtig en af slagsen. Uanset travlhed har hun altid overskud til at hjælpe mig på en lærerig og engageret måde. Hun formår at skabe tryghed i min oplæring som kontorelev. Hun er forstående og lyttende, og det er også ment iblandt kollegaerne. Jeg skal skifte afdelingen lige om lidt, men vil stadig støtte mig opad hende i resten af min elevtid, da hun er en kæmpe forbillede for mig og en god, solid klippe at læne sig op ad. I situationer, hvor jeg har mistet overblikket, så har hun så tid til at hjælpe mig, og hun er altid til rådighed, når andre kolleger har brug for et godt råd. Hun tager ansvar for min oplæring, og hun lader mig varetage nogle af sine opgaver, fordi hun ved, at jeg har lært det og forstået det. Hun er både AMR og superbruger i SDH, samtidig med, at hun vejleder og lønkonsulent, og har hjertet fuldt ud med hver gang. Og oven i hatten er hun hustru og mor til to drenge, som bestemt ikke mangler kærligt omsorg. Lisbeth fortjener at blive Danmarks bedste kollega. Tak. Sige stort tillykke, at du er blandt de 10 finalister, der kan blive kåret som Danmarks bedste kollega. Ja. Som formand for HK Kommunal Midtvest, så glæder det mig at se, at det er en kommunal ansat, der går videre i finalen til cirkusbygningen den 13. november. Ja. Ja. Herude peger en jury med deltagelse af Dansk Erhverv, Foreningen af Offentlige HR-chefer, en arbejdsmiljørepræsentant og HK, Danmarks bedste kollega, ja, der får et gavekort på op til 25.000 kroner. Så man kan lave et arrangement sammen med sine kolleger med. Fedt! Det er vi glade til. Uanset om det bliver dig, Lisbeth, der bliver kåret til Danmarks bedste kollega, så har du allerede vist, at du er en rigtig god kollega. For vi har lige hørt Mariannes flotte indstilling. Ja. Netop de gode kollegaer er afgørende for, at man trives godt på arbejdet. Det er vigtigt. Og derfor der har vi alle et ansvar for, at det skal lykkes. God kollega-karma, det handler om små ting i hverdagen, som er med til at skabe en god stemning på arbejdspladsen. Det kan være at sige godmorgen, når man møder, eller farvel, når man går. Det kan være at tage en ekstra kop kaffe med til en kollega, når man henter til sig selv. Det kan også være at hjælpe og give en hånd med, når en kollega har travlt. Og det kan være rigtig mange andre ting. Et godt arbejdsmiljø, det skaber man sammen. Det handler om at arbejde sammen og have tillid til hinanden. Og så kan man sige, at ledelsen har det overordnede ansvar, men som kollega og medarbejder, så kan man også bidrage. Og Lisbeth, du har i den grad bidraget til at skabe et godt arbejdsmiljø i HR-afdelingen her i Skive Kommune, hvor du er lønkonsulent. Så endnu en gang stort tillykke. Tak. Vi krydser fingre. Ja.